Lørdag den 21. november blev finalen i årets fritidskok afholdt i FOF's lokaler i Odense. Der blev konkurreret i de tre kategorier forret, hovedret og dessert. Jeg har valgt at lave en forret, som er en suppe, en avocadosuppe med agurk og squash og mynte og lime som primære ingredienser. Og den er kold og meget frisk og lækker, hvis jeg selv skal sige det. Udover at jeg synes, det er en rigtig god ret, så kan jeg rigtig godt lide at vise, hvordan at god mad kan laves nemt og enkelt, og stadig være rigtig, rigtig lækker. Og så vil jeg også rigtig gerne vise, at god mad også kan være uden dyr, så den er helt vegansk og sundere end så meget andet, man kan spise. Altså, jeg lægger vægt på, at der er smag i det. At de smagsvariationer, vi har, at de er med, så vi har noget, der er surt og salt og sødt, og umamien er med i, altså at smagen er der. Så lægger jeg også vægt på, hvordan det bliver præsenteret for os. Hvordan ser det ud? Er der brugt mange farver? Så det er sådan både noget for øjet, men også noget for gamen. Det, de får ud af det, det er selvfølgelig at prøve at komme i konkurrence. Det er spændende for dem. Jeg har oplevet sådan en lille smule nervøsitet. Pludselig så bliver de bedømt. Normalt så er det jo kun familien, der bedømmer, og de synes måske altid, det smager godt. Men pludselig så er det nogen helt fremmede, der er vant til at smage, som skal bedømme dem. Og det tror jeg virkelig har været en udfordring for dem. Men jeg synes, det vi har prøvet indtil nu, der har de sluppet rigtig godt fra det. Jeg laver et bøftårn. Ja. Et lille finurligt bøftårn, jeg bygger op af nogle søde kartofler og med nogle hakkebøffer, som vi kender dem alle sammen. Og så med en lille frisk salat indimellem. Så bliver det sådan forhåbentlig en høj finurlig fætter. Fordi jeg elsker at lave mad. Altså jeg vil sige, får man sådan en chance som den her, så tænkte jeg, at det springer vi på. Og så var jeg så heldig at være blandt de dygtige, der er her i dag. Så det er rigtig, rigtig spændende. Og næverne sidder uden på tøjet, men gør det bedste, og så prøver vi at se, om de også synes, at det her finurlige bøftårn er spændende. Ja, vi lægger vægt på kreativitet, nytænkning. Vi lægger selvfølgelig voldsomt vægt på smagen og kompositionen, hvordan man retter an. Vi lægger vægt på, at man har respekt for råvarerne, og at man bruger de rigtige tilberedningsmetoder, og at man også bruger værktøjet, så man kan se, at de har arbejdet med det før. Så lægger vi temmelig meget vægt på hygiejne og orden, fordi det mad, de laver, det skal jo nogle gange spises af andre mennesker, og de skulle gerne kunne spise det uden at blive dårlige bagefter. Så det er vigtigt. Så var tiden kommet til, at årets fritidskok skulle kåres. Vinderen af titlen Årets fritidskok blev Melina Bæk. Hun vandt med sine to desserter. Men jeg er så overrasket, ja. Det er slet ikke regnet med, fordi det var sådan lidt en stresset dag, så tidspunktet tænkte jeg, at det gider simpelthen ikke, at jeg går hjem. Men det var godt, det gjorde jeg ikke, så jamen, jeg er bare glad. Ja. Jeg synes, det har været helt utroligt, altså virkelig, og det er simpelthen så hyggeligt, at alle var så søde, og vi har siddet og fundet mad og sådan, og ja, det var en fantastisk dag, jeg vil sige. Man er også træt.